skal have. Det var godt, vi lige fik braget. Martin kender jeg også godt. Han ved ikke, hvem jeg er. Martin. Ja, så fik Mærsak-drengen styret sin. Til at være indre drengerøv, kører det. Super. Så skal der få lov at komme på YouTube, når jeg kommer hjem. Ja, det er dig. Skal du stå ved bilen?